Hej så. Velkommen til min anden video her på min YouTube-kanal. Jeg vil gerne fortælle lidt om i dag om det med, hvorfor at jeg egentlig har valgt at flytte til Thailand, og hvorfor jeg har taget den beslutning. Jeg har aldrig været i Thailand før her for 3 måneder siden, og egentlig aldrig sådan spekuleret meget over det. Jeg har egentlig været sådan lidt bange for at skulle ud og flyve, og i lang tid har jeg egentlig ikke rejst så meget. Jeg har været mest rundt lidt i Europa. Men da jeg gik forbi med min kæreste for et stykke tid siden, så begyndte jeg at kigge lidt på at skrive med en fra Thailand. Det havde jeg hørt andre haft gode erfaringer med, og egentlig lyst til at prøve. Derfor oprettede jeg en profil på det, der hedder Thai Friendly, som er en rigtig fin side, synes jeg. Det er sådan, at selvom man ikke betaler, så kan man stadigvæk skrive. Man har bare en, sådan man kun kan sende en besked. Jeg tror, det er hver 10. minut eller sådan noget, hvis man ikke betaler. Men man kan ret hurtigt spørge, hvis det er nogen, man synes, der er interessant, så plejer jeg at spørge, om de vil skrive videre på WhatsApp, som er meget udbredt i Thailand og mange andre steder i verden. Der er også noget, der hedder Line, som man også bruger meget i Thailand, men WhatsApp, det er en app, som de fleste har erfaret, og som rigtig mange bruger til at skrive med udlændinge. Så begyndte jeg at skrive med et par stykker, og den første, jeg skrev med, var meget inde på hele tiden, at men det var, hvordan med investering, og hvad gør du med dine penge, og så jeg fandt ret hurtigt ud af, at det gik mest ud på, at jeg skulle købe nogle bitcoin og sådan nogle ting, som hun prøvede at sælge, og måske fik nogle procent tilbage, når hun solgte til andre. Så det lukkede jeg rimelig hurtigt ned. Men ellers har jeg ikke rigtig været udsat for noget scam, eller nogle andre, som egentlig har forsøgt at snyde mig, synes jeg ikke. Så begyndte jeg at skrive med en, som jeg synes var anderledes. Hun var stille og rolig og nede på jorden. Ikke noget med at vise sig frem på nogle billeder, hvor man sidder meget nedringet, helt stille og rolig. Og vi begyndte at skrive, og vi havde rigtig mange af de samme holdninger til tingene, og kunne mærke, at vi havde en rigtig god kemi. Og derfor begyndte vi at skrive rigtig meget sammen. Og efter nogle måneder, så besluttede jeg mig for, det var sådan i januar, så besluttede jeg mig for at hente der i april. Jeg skulle simpelthen ud og besøge hende. Det skulle bare være nu. Nu skulle jeg tage mig sammen og komme ud og flyve langt. Det var det. Og så bestilte jeg en rejse med KLM, og jeg bor i Aalborg, så var det rimelig nemt faktisk at flyve til Amsterdam, og så direkte til Bangkok. Hun kommer op fra en by, der hedder Khon Kaen, som ligger lidt op i det nordlige, som mange nok kender, den nordøstlige del af Thailand, og hun har en times flyvning cirka til Bangkok. Så vi aftalte egentlig, at vi bare skulle mødes i Bangkok her første gang, og så havde jeg booket 14 dage, eller bestemt mig for at være der i 14 dage. Og da vi så landede, så var hun allerede kommet. Det passede, hun kunne komme lidt før. Og så mødtes vi i lufthavnen. Jeg havde så booket et hotel de første 5 overnatninger, så man ligesom havde noget. Men så tænkte jeg, det er rart nok at ikke at være låst for meget fast. Så jeg har muligheden for at kunne flytte os, hvis vi synes, der var noget andet, der var mere spændende. Og det endte vi så også med at gøre. Det her, det var en lille video om, hvordan jeg egentlig kom i gang med at tænke på Thailand, og kom i gang med at skrive med min kæreste, og hvor vi rigtig hurtigt fandt ud af, at det var lige noget for os begge to. Noget af det, jeg også rigtig godt kunne lide i hende, det var, at hun aldrig snakker om penge, eller nævnt noget om penge på noget tidspunkt, selvom jeg godt ved, at hun har ikke så meget. Hun har et job som traditionelt thai-massage, og tjener kun penge, når hun er på arbejde, og ikke når der er ferie, eller helligdage, eller på andre tidspunkter. Og hendes løn, den er cirka 10.000 baht om måneden, som svarer cirka til 2.000 danske kroner. Så det er ikke en høj løn, men man klarer sig med lidt i Thailand. Man hjælper hinanden. Hun bor sammen med sin mor, sin datter, som er 14 år, og hendes 2 niecer. Og de hjælper hinanden. Så på den måde, så kommer tingene til at gå. Men det er klart, for dem er det en anden verden, vi lever i. Så det var det, jeg lige vil sige om det første møde der. Og så kommer der nogle flere videoer frem af, der handler mere om min rejse, og hvad der så sker efter jeg har mødt hende i Thailand, og hvad mine fremtidsplaner er sammen med hende. Så tak for nu, og på gensyn. Husk at abonnere, og husk at like, det vil hjælpe mig. Tak.